Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendetider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Når man kører rundt i landskabet, uanset om det er Fyn, Jylland eller Sjælland, så møder man Egons busser. Jeg var nysgerrig og tog ned til Slagelse og fik en lille snak om Egons busser. Og det er faktisk en historie, der går tilbage til 1981. Og det viser sig faktisk, at flere og flere mennesker godt kan lide at køre i bus, fordi det er behageligt, det er afslappende, og man behøver ikke tænke på parkering eller noget som helst. Det er bare at sætte sig ind, og så blive transporteret fra A til B. Egons busser er med på det sidste hele tiden, og de har 190 medarbejdere, glade medarbejdere, og det er de også nødt til at være, fordi de skal servicere gæsterne i busserne. Man gider ikke betale at være sammen med en sur chauffør i 8 dage eller 14 dage, eller bare for den sags skyld en dag. Egons busser, de har ISO 14001 certifikat. Leif, hvad fik dig til for mange, mange år siden at købe et busselskab? Jamen, jeg har alle dage jo godt kunne lide at køre bil, og har alle dage godt kunne lide at have med mennesker at gøre. Og så købte jeg et firma i 1980 i Svebølle, og så solgte jeg det her i 2013 til Egons Turist og Minibusser. Og det er en god kollega, der startede året efter, du startede? Nej, vi har haft et godt samarbejde igennem mange år. Og Mogens Pedersen, som ejer Egons Turist og Minibusser, har haft andel i Svebølle siden 2010. Og så købte han det sidste her i 2013. Hvor stammer Egons fra? Fordi hvis han hedder Mogens, så... ja, Egons Turist, navnet Egons, det er Mogens' far, som har startet firmaet i 1981. Så det har eksisteret i 43 år. Og han eksisterer stadigvæk og kommer ned lige og lurer. Laver de noget, de unge mennesker? Og I er efterhånden blevet 180? Ja, Egon Pedersen kommer her dagligt og ser, om vi laver noget. Og vi er cirka 190 medarbejdere i dag. Og det virker som om, I har en fantastisk god ånd her og yder en utrolig god service. Det gør vi også. Vi gør alt for det og yder en god service. Det er et must. Det er, at vi skal være gode, og vi skal levere en service, og vi skal have folk til at blive ved at komme i vores busser. Og folk i jeres busser, der er rigtig mange afgange. Man ser jeres busser rundt omkring i landet, alle mulige steder. Hvad er jeres kerneproduktion? Jamen altså vores kerneproduktion, det, vi har jo 75 minibusser, ikke? Og vi har jo cirka 35 store busser, ikke? Med rutbiler og turistbusser. Og vi har afdelinger i hovedafdelingen, det her i Slagelse. Og så har vi afdelingen i Svebølle, så har vi afdelingen inde i Vasbygade, så har vi en lille afdeling i Ringsted og en lille afdeling i Skalskør. Og I har store busser, I har små busser, og så har I fået en ny, en VIP-bus, som er helt unik. Ja, VIP-bus er et luksusprodukt i busbranchen til dem, som ønsker at køre i lidt mere luksus end en normal turistbus. På konferencer, til og fra møder. Man kan forberede sig på møderne i bussen, og der kan serveres koldt og varmt. Og så kan I hente gæster til en virksomhed i lufthavn, og så kan de undervejs blive introduceret til virksomheden, og så kan de bare starte med at rundvise, når de kommer frem. Ja, også det, og det er, vi kan også køre til messer i udlandet, og altså ture til udlandet, til fabriksbesøg og virksomhedsbesøg, eller hvad folk næsten ønsker. I har rigtig meget andet. I har et kæmpe katalog med ture til alle mulige steder i Danmark, som man egentlig ikke tænker på, at det er jo et besøg. Blandt andet så har I en påsketur her den 18. april. Ja, vi har altså Egons firma har en afdeling, der hedder Egons Rejser,
som producerer selv et produkt i katalog på endagsrejser og flerdagsrejser, og vi laver en masse gruppeture, så vi sender rigtig mange mennesker ud og kører i bus hele sommeren. Den påsketur, hvordan foregår det? Jamen det er, kører vi jo her fra Sjælland af til Viborg, og så er der besøg, de kan komme på et snapsebesøg i Viborg, om eller uden for Viborg. Og der kan man sige, der er det en fordel at være i bus, så man kan smage på snapsen. Ja, selvfølgelig er det en fordel for de, der skal smage på snapsen, at de ikke skal ud og køre. Men det er jo op til den enkelte, hvor meget man vil smage på snapsen. Hvad oplever man ellers på sådan en påsketur? Ja, men altså, for det første, så vi bor på et dejligt hotel i Viborg. Og vi har udflugter ud fra Viborg, og vi ser Viborg by. Men det særlige ved jeres udflugter, det er, at I samler op et sted, og så på en lang rute. Ja, men vi har flere opsamlingssteder. Vi har flere opsamlingssteder både i København og på Sjælland. Så folk kan i kataloget se, hvor de kan stå på henne. Og hvis man er en større gruppe, der skal afsted, er det så sådan, man kan sige, om vi kan lige smutte ind om og hente jer på den og den plads? Ja, altså hvis man er en gruppe på 15-20 personer, så samler vi selvfølgelig op, altså hvor de ønsker at stå på, ikke? Og ellers, hvis det er individuelt en eller to personer, ikke? Jamen, så er det ud fra de opsamlingssteder, som er i kataloget. Så gør I meget ud af foreningsture? Ja, vi har rigtig mange henvendelser fra foreninger, som beder os om at lave en lige fra 2 dages til en 5 dages tur og en 1 dags tur. Og dem laver vi rigtig mange af. Vi laver nok en 50 ture her i løbet af sommer. Måske mere. Og det er nogen, der så måske en bridgeklub, der har samlet penge sammen og skal enten til Tyskland eller til Samsø eller hvor som helst, som siger. Det kan være lige fra pensionistforeninger til kaffeklubber og kortklubber og hvad der ellers kunne tænke sig at komme afsted. Så vi har mange, som henvender sig, som er sådan 30, 40 eller 50 personer, som beder os om at lave sådan en tur. Hvor kan man læse mere om det? Det kan vi se i vores katalog, og man kan se det på vores hjemmeside på www.egons.dk. Der er vores rejsbyrå også i, og der er faktisk alle vores produkter i. Både Snæekspress og det hele, fordi på Snæekspressen kan folk booke på nettet, og det gør rejsbyråerne også. Det kan godt være lidt af en jungle at finde de forskellige kanaler, og lokalkanalen, vi sender sammen med Danmarks Radios tegnsprog. Og vi har været i Vestjyllandscenteret for at spørge en Fona-ekspert om, hvordan man finder os i Slagelse. Flemming, når kunderne kommer ind og så skal have et fjernsyn, så er man ikke interesseret i at gå med en papkasse, man er interesseret i at få noget service før. Og så når man kommer hjem og så siger, jeg kan ikke finde ud af det her, hvordan finder jeg lokalkanalen til Vestjylland? Hvad gør I så? Ja, det er jo netop rigtigt, som du siger, det er, for forbrugerne er det i dag blevet en mere kompleks ting at købe et tv og få det stillet op og få det stillet ind. Og det der. Så det er ganske rigtigt, der er et stort behov for at få lidt vejledning i, hvordan man kan få kanalen Vestjylland ind til, og det kan være afhængigt af, om man er på en fællesantenne, eller om man er på har sin egen antenne på taget, så er der lidt forskellige ting, man skal være ops på. Og der kan vi jo hjælpe, både før, og så er der jo rigtig mange, som der bare tager den derfra, men det kan også være nogen, der gerne vil have det helt sådan, så vi kommer ud og hjælper med at få det stillet op og få det stillet ind, sådan så det kører, når vi forlader stedet. Der kan vi være med fra start til slut. Vil det sige, hvis der er en ældre pensionist, der ikke har et barnebarn på 3 år, der kan finde ud af det, så kan I gå ud og så servicere og hjælpe og installere det hele? Det gør vi mange gange i løbet af en uge. Det er lige nøjagtigt det, der er en af vores, hvor vi holder fast i nogle gamle, sådan kan man sige, fra en traditionel radiobutik i positiv forstand, at vi sikrer, at man har en tilfredshed med det, som man har købt, og man har fået minimum det, man har forventet, gerne lidt mere. Og så sker det jo, at kunderne godt vil have en eller anden fransk kanal eller noget andet, som de beder udbyderne om. Så vil de gerne have jer ud igen og stille det om igen for at finde de kanaler, fordi der bliver rokeret rundt på kanalerne. Ja.
Det er en af forbrugernes udfordringer. Det er faktisk de her forsøgskanaler, og når der bliver lavet ændringer i kanalmønstrene og sådan noget der, der kan det være en udfordring at få sorteret kanalerne og få det i den vane, den rækkefølge, som man er vant til at arbejde med. Og det bliver endnu mere vigtigt, når nu der er mange gange mange apparater i en husstand, hvor vi tidligere var vant til at have et, jamen så kan det lige pludselig få en vis konsekvens, hvis der er en 4-5 apparater rundt i huset. Så det hjælper vi også med. Hvem er udbyder her i Slagelse? Det er på fællesantennerlæggende har vi Stofa som hovedudbyder, og så UC, som der også efterhånden har en god del af byen. Hvem er Boxer? Boxer, de ligger jo også i en, vi er jo i et provinsområde, hvor der både er et stort sommerhusområde, og der er også et stort opland her, som der har sin egen antenne på taget. Plus det, at der også er nogen i byen, der efterhånden fravælger måske så fællesantenneløsninger, og så vælger en bokserløsning med en antenne på eget tag. Fordi der kan de få lov at bestemme, hvis de vil have et eller to eller fem eller hele pakken. Klart et behov, der vokser fra måned til måned, kan man næsten høre den her forventning til, at man kan vælge mere frit, end det man har kunnet tidligere. Og også noget, vi kan mærke, at de forskellige operatører begynder at blive mere og mere bevidste om. Hvor ligger lokalkanalen til Vestjylland henne her i Slagelse? På hvilken frekvens ligger den? Vi laver jo indstillingen fra gang til gang. Vi husker ikke frekvenserne i hovedet. Altså det ligger jo som en fast rutine, at vi tager og lægger det ind. Og så lægger vi de ting, som der nu måtte være i den rækkefølge, som man godt vil have. Men det er vel også et spørgsmål om, hvor folk vil have de forskellige kanaler liggende. Fordi nogen vil måske have TV Vision liggende som nummer 8 eller 9 eller 10. I stedet for, at det ligger meget langt væk, ikke? Jo, der kan være forskellige prioriteringer. Der kan være nogen, der er til sport, der kan være nogen, der er til lokal, der kan være, så det er ganske rigtigt, der ligger forskelligt, hvad der er. Den 25. marts, der er der en konkurrence, hvor 18 restauranter her fra Region Sjælland dyster om at blive den bedste restaurant. Opgaven lyder på at lave en turistmenu, og det er til et fornuftigt beløb. En af dem, der deltager, det er Fuglebjerg Kro, og det er andet år, de deltager. Formålet er, at hver enkelt af restauranterne, de skal bruge lokale råvarer. Kirsten, Fuglebjerg Kro, hvad er det for et sted? Det er en gammel, kongelig, privilegeret kro, landsbykro, der har ligget op til hovedvejen, som så desværre jo nu er blevet lagt udenom her i 76, blev der lavet en omfartsvej. Og det gør, at nu har vi jo ikke lige så meget trafik ind igennem byen, så nu skal vi trække vores kunder til ved hjælp af ryget og noget annoncering og noget, være dygtig på nettet til at gå ud og få fundet vores kunder den vej rundt. For det er fremtiden, det er vores hjemmeside og vores aktiviteter den vej rundt. Men I er aktive alligevel og er dynamiske. Blandt andet så kommer håndværkerne og bor her en nat eller to eller fire, og når de så tager på arbejde, så får de en hjemme... Lave madpakke på hjemmebagt rugbrød, ja, og de får dagens ret, når de kommer hjem om aftenen, og så har de nogle gode senge at sove i, og så tidlig morgenmad klokken 6:30, det er min mand, der sørger for det, han er morgenbolddame her på stedet, som 80-årig. Så det er jo lidt specielt, så får jeg lov at sove længe om morgenen. Jeg er B-menneske. Og det er det 7 dage om ugen? Det er 7 dage om ugen, at jeg er her, ja. Så vi har lige kørt en periode, hvor vi har haft lukket om mandag, så havde jeg lige en enkelt fridag. Men det er jo ikke en last, det er jo en fornøjelse at få lov at gå her. Når man driver kro, så har man så mange positive oplevelser, så mange dejlige, glade gæster, man får ind ad døren, og endnu gladere, når de går ud af døren. Og det bedste ved det hele, det er at se dem igen og igen og igen. Og det er rigtig, rigtig lækkert, når man kan se, at folk kommer tilbage den ene gang efter den anden. Og vi går og venter på, at krisen den letter, så man begynder at forkæle sig selv og synes, man har penge til det. Fordi jeg kan se, at jeg faktisk igennem den her periode, jeg er hårdt ramt af rent økonomisk, men jeg faktisk ikke mistet nogle gæster. De kommer bare sjældnere, end de gjorde tidligere. Og det er jo lækkert, fordi så er det kun et spørgsmål om at vente på, at tiderne de vender igen. Så er vi igen for lige så travlt, som vi gjorde inden 2008. I deltog sidste år i en lille konkurrence nede på Nykøbing Falster. Hvorfor gjorde I det? Det gjorde vi faktisk, fordi vi blev opfordret til det. Vi havde fået invitation via mail,
Men jeg valgte det fra i første omgang, fordi det passede ikke ind i vores tidsplan, ved jeg havde en elev, der skulle til eksamen den dag. Der plejer vi at have sådan, at de kan komme ud og gå og lege med det, de nu har planlagt i deres teoretiske del, inden de skal op næste dag præstere. Men da vi så var det, jeg tror det var Allan, der ringede ned fra, så siger Kirsten, jeg er blevet viske i ørerne, at du burde da være med, fordi du går ind for lokal. Og sagde, jamen det er også mit koncept, og jeg har også kun valgt fra, fordi det passede ind. Men så blev chef kokken og jeg alligevel enige om, at vi satte på forretningen, fordi vi skal også ud og ligesom være med der, hvor der sker noget. Så sådan i løbet af 3 timer, så havde vi egentlig fået sat en menu sammen sidste år, fordi vi var jo sådan i sidste øjeblik, hvor det jo faktisk efter tilmeldingstiden, der manglede man åbenbart nogle deltagere. Og da vi kører hjem dernede fra, vi blev ikke placeret, men vi havde lært en masse, og vi gav hinanden håndslag på, det gør vi igen. Så det gør vi igen i år. Og det er den 25. marts, hvor I skal dyste. Ja. Og hvad er det, I skal lave? Jeg skal lige sige, at konceptet går ud på, at man bruger lokale råvarer. Ja. Og vi skal lave en konfiteret svinebryst, spring konfiteret svinebryst, med noget rødbeder og noget persille og noget tapioca-perler og lidt forskelligt spændende ting til. Og brystflæske får vi ned fra en lokal slagter, som har kører konceptet fra jord til bord. Så grisen, vi får flæsket fra, har levet inden for en radius af 50 km herfra. Det er længst fra, at vi kommer. Derudover så får vi alt vores oksekød altid fra Mogens Nielsen i Hallofmagle. Og vores kartofler får vi ude fra Sneslev. Der ligger 1 kilometer lige uden for byen, og der bliver det sorteret specielt til os, så vi får den størrelse, vi gerne vil have. Med tynd skal, så I skal skrælle for meget? Vi skræller aldrig en kartoffel. En kartoffel her på stedet er altid håndskravet eller håndpillet. Aldrig en skrællekartoffel, hverken på maskinen eller noget. Det er en del af konceptet. Vores koncept er i det hele taget, alt er hjemlavet. Så rødbederne står vi også og sylter i efteråret, så vi har det hele, og vi laver pickles og så videre og så videre. Så det er kun egentlig, at vi skal ud og præsentere noget af det, vi går og laver til hverdag. Så det er en helt naturlig ting for jer? Ja, det er en naturlig, det er en del af vores koncept. Det er lidt anderledes, at vi er over i noget flæsk, og det er meget, meget spændt på, hvordan det går med at sælge det. Men jeg har det jo sådan, at hele vores kort, det er fuld oksekød. Så hvis man skal have noget andet, så er det menuen, man går ind i. Fordi vi har bøffer, vi har wienersnitzler og hakkebøffer og tornadoer og så videre. Ikke? Også, vi har også en del fisk på programmet. Men så laver vi altid en 3-retters gourmetmenu for, at vi hele tiden i vores hoved bliver holdt til ilden og skal komponere hele tiden. Og det er så et ekstra tilbud til vores gæster, når de kommer her på stedet. Og der bliver det en del af den. Den kører faktisk lige nu. Vi prøver den lige af, om jeg kan sælge på gæsterne? Ja. Ja, fordi så kan vi selv komponere, og vi kan måske få nogle tilbagevendinger. Så vi har lige sat dem på kortet her fra i søndagsdag, og kørt den lige her i 14 dage. Fordi så bruger vi også vores kunders ting og vores egen oplevelse af, hvordan er tingene, og hvordan oplever man dem. Hvor får I de der perler fra? Tapioca-perlerne anden får vi så fra, det er jo en sagogoin. Dem får vi fra Hørkamp. Som også er lokale. Ja, altså det ligger i hvert fald i Sorø, ja. Så, men fordi det er jo fabriksprodukt, ikke også? De blå kartofler, der indgår, er heller ikke her fra området lige nu. Dem får vi fra Grøntorvet. Men det er jo, fordi vi er på den her årstid, som vi er. Der er vi afhængige af importvarer. Men det handler om, det er, at den menu, I nu præsenterer sammen med 17 andre kollegaer, ja. Den skal man kunne købe her i turistsæsonen. Ja. Der er et krav om, at vi skal have den på vores kort fra den 1. maj og så til, jeg tror det 1. september eller 1. oktober, at vi kører den. Og der bliver så lavet en undersøgelse på, hvor mange vi sælger på den der. Og det afhænger jo fuldstændig af, hvor mange gæster vi har igen i løbet af sommeren. At hvor meget vi kan sælge af den, og hvor god jeg er til at sælge den, fordi det er nok en menu, der skal sælges. Den sælger ikke i sig selv. Fordi den er lidt anderledes end det, at man normalt tager på Fugbjerg Kro for at få spise. Har du besluttet dig for, hvordan du vil sælge den? Ja, det gør jeg jo simpelthen ved at fortælle, hvilken oplevelse man får, og hvilken smagsoplevelse man får. Jeg har lige den menu, der lige er pillet af, det var med svinekæber. Den sælger heller ikke sig selv. Den skulle også sælges, men alle, som har
oplevede den, var jo helt op og ringe bagefter. Men de havde ikke valgt, mange af dem sagde, vi havde ikke valgt den, hvis ikke du havde solgt os den. Så jeg hele tiden, den der siger, prøv. Jeg står inden for smagen, og jeg står inden for kvaliteten osv. Og så giver man folk nogle oplevelser. Måske ikke det, de kom efter, men de fik den med alligevel. Men er det ikke, fordi I har en ny ret alle 7 dage i ugen, og så glæder man sig, at man skal ned og stikke flæsk og persillesov, og så står du og siger, det skal I skal have svinekæber? Jo, det er nok heller ikke kunden, der kommer og vil have stikke flæsk, at der vælger. Det er den, der måske troede, at han skulle have en bøf af en eller anden art. Eller en wienersnitzel eller sådan, hvor jeg siger, prøv det her, fordi det er altså bare noget andet. Og så plejer jeg at sige, at bøffen den er der hele året. Det her, det er her kun i en kort periode, ikke? Så man ligesom den vej også motiverer folk til at komme igen. Men er det så sådan, at det bliver en speciel pris, I laver, eller det bliver det en ordinær pris, den menu, eller ret koster? Det bliver en speciel pris, men også sådan, at den hænger sammen, fordi den er ikke oplagt til at være en à la carte menu. Og det var faktisk vores problem sidste år, der havde vi måske ikke tænkt helt derud, at det var et problem, at man skulle have kalvesgang i svinefedt, eller i fitnet. Det var faktisk lidt svært at håndtere i et halvt år. Så på et tidspunkt pillede vi den af, fordi vi smed for meget ud. Og det er det, vi så har prøvet her om... Erfaring? Ja. Altså, man bliver jo klogere, ikke? Ja. Men er det så en ret, eller indgår den i en menu? Lige nu indgår den i en menu. Når at vi når til mig, så bliver det en ret til en specialpris. Hvad er menuen i dag? Menuen i dag, der er forretten, det er et stykke med ål, hedder det. Og det er, rugbrødschips med lun stegt ål på. Og så er der små poserede vaklelag, og så med lidt olie og lidt purløgsolie og degrar på, som smager rigtig, rigtig godt. Det kan man gå ind og se på vores hjemmeside, hvordan det ser ud, eller på Facebook. Og så er der hovedretten. Og så er der hovedretten, det er den der konfiterede sprængt svine, mørbrad med blå kartofler og persille og så videre. Og desserten, det er citronformage med en vaniljeis på, og så er der en lakridsolie og nogle lakridskys og nogle citronkugler og noget citroncreme. Ja, så det er sådan traditionelt på en eller anden led, men bare piftet op på en anden måde. Og det er jo egentlig deres charme i dag. Du kan ikke blive ved med at opfinde den dybe tallerken, men du kan opfinde måden, at du præsenterer og sammensætter dine smagsoplevelser på. Det er det, vi leger med. Den dybe tallerken blev opfundet den 13. marts 1337. Ja, så behøver jeg heller ikke at gøre det i 2014, vel? Men vi kan bruge den. Kirsten, hvis der er nogen, der siger, ej, vi kunne altså godt tænke os at komme ud på landet og overnatte og starte med en kop eftermiddagskaffe og hjemmebag kringle, hvordan foregår resten af arrangementet så til næste dag, man tager hjem? Jamen, det starter jo på den måde, jeg byder dem pænt velkommen og får den anvist på værelserne og vist bad og toilet, hvor det er, når det nu ikke ligger i forbindelse med værelset. Og så kommer man ned i vores café og får en kop kaffe eller ud i haven, som vi har lækker gårdhave om sommeren. Og så afhænger af, hvilke koncepter man selv vil vælge sin menu, eller vi har lavet en pakke på en eller anden led. Jeg har blandt andet noget golfophold, hvor at det også der sætter menuen. Og så sidder man og hygger sig med sin mad, og jeg går og hygger omkring gæsterne. Og så næste morgen, så får de noget morgenkaffe og med noget blødkogt æg og noget lun hjemmebagt morgenbrød. Og så kan man tage brunch med eller frokosten med, eller man kan sige, nu smutter vi videre. Men jeg har ikke ret meget af den, fordi jeg må ærligt indrømme, at jeg har det sådan med mine værelser. At jeg plejer at sige, når folk de ringer og siger, at de gerne vil have et weekendophold, så siger jeg, det er mine værelser ikke til, de er til at sove på. Men jeg alligevel synes, at det er jo hyggeligt, at der er atmosfære. Det er det, jeg oplever gang på gang, det er, at der kommer nogle turister, der skal sove her en enkelt nat. Og når de kører, så er der gået en uge. Fordi vi ligger jo inden for en radius, man kan nå Odense og Møns Klint og København inden for en time. Og komme tilbage til Fuglebjerg Kro, det er ligesom at komme hjem, og man har sit eget bord, og når de har været her 2 dage, så ved jeg også lige nøjagtigt, hvad de skal have, når de kommer hjem. Hvem der skal have mørk øl, og hvem der skal have et glas vin, osv. Så som de siger, det er at komme hjem igen, og så bare blive forkælet lidt, ikke? Og stolen, så de kan give noget andet. Og stolen for bordenden, det er der, hvor Kirsten sidder og holder øje med gæsterne. Nej, hun går altid rundt.
I dag der vil vi gerne lave pizzabrød. Vi starter med at smuldre 30 gram gær. Så tilsætter vi vand. Lidt salt. Og lidt sukker. Det rører vi godt ud i hinanden. Når det så er opløst, så tilsætter vi hvedemel. Vi tilsætter ikke det hele lige fra starten af. Vi kan sådan se, når der er, at der mangler lidt mel, så tilsætter vi. Men helst ikke for meget. Den skal faktisk helst være så blød som muligt, uden at klistre. Jo længere man ælder dejen, jo mindre mel kan man tilsætte, faktisk. Så ældende ikke for meget mel, og ælt heller lidt længere tid. Når dejen er ældet færdig, så stiller vi den til hævning, cirka 1 time. Nu har vores dej den er stået og hævet en god time. Så nu vil vi dele den i 10 boller. Efter at hæve cirka 15 minutter. Nu har de så hævet i 15 minutter, så nu sætter vi i morgen ved 250 grader, cirka 7 minutter. Det er så vores pizzabrød. Som I kan se, så er de hævet ret godt. Det er ligesom luft ind i midten, som I kender den fra pizzabrød. Hvis der er, at de ikke hæver i ovnen, så er stor sandsynlighed, fordi I har rullet dem for tykt ud. Vi har eksperimenteret lidt med en opskrift på gelato, og vi er kommet frem til en grundopskrift med æggeblommer, sukker og sødmælk. Æggeblommer og sukker bliver pisket, mælken koges op, og så hælder vi mælken over i vores piskede blommer i en tynd stråle under piskning. Og så bliver det sat på køleskab og bliver kølet af til næste dag. Og det er så der, hvor jeg er nu. Jeg har den her fine ismaskine med kompressor. Og jeg har haft den til at stå og køle et stykke tid nu, så den er godt kold. Så nu vil jeg sådan set bare hælde isen op. Så får den lov til at stå og køre her. På et tidspunkt så er den så fast, at den ikke kører rundt mere. Man kan spise den direkte fra maskinen. Man kan også putte den i fryseren. Den er ikke så nem at kugle op, fordi den er stadigvæk ret blød, så hvis du skal bruge den som cooler, så skal den en tur af fryseren. Isen den har nu kørt alt til en hel time. Lidt an på, hvor kraftig din ismaskine den er, hvor varm grundmassen den har været, og hvor meget den har været kørt ned, inden du har startet. Men det giver sig lidt sig selv, når det er, at den ikke kører længere, så isen ikke kører rundt længere, så er den ved at være tværdig. Som I kan se, så er det en ikke helt fast is. Så hvis der man skal kugle op her, så har den godt af at komme en tur i fryseren. Det er grundopskrift til gelato. Og ud fra den grundopskrift her, der kan man lave næsten hvilken som helst smag det skal være.